Nu er det på tid til endnu en sjov leg. Har Most Likely To, hvor at I får 2 papirer, et af hvert billede på. Shit, Og der stiller vi så endnu et dilemma, hvor I så svarer, hvem vil gøre det her. Ja. Det kunne for eksempel være. Så holder vi dem lige hernede ved siden, sådan her. Ja, sådan eller under bordet, ja, under bordet. så I ikke kan se hinandens. Men for de gamle hjemmestuerne også er med på lejen, så stiller vi dilemmaer. Det kunne fx være, hvem kunne finde på en regn for 50 kroner. Og så hvis man tror, det er William, trækker man Williams spiller mod os. Hvis man tror, det er Victor, så trækker man selvfølgelig hans spiller over. Og hvis vi aftalt, at vi kunne blive realistiske, uanset hvad det er. Jeg kan huske, at med X-Factor så er det tit, når der er noget pinligt, så tog bare hinanden. Vi skal lige være helt ærlige her. Okay? Jeg har været helt ærlig hele vejen igennem det her forløb. Okay, ja. Hvem bruger længst tid foran spejlet? Det kan godt nok lide. Hvem får... Ja, hvorfor? Eller ikke hvorfor. Nyt. Hvem får mest opmærksomhed hos pigerne? Ja. Det er jo fordi, du er klar på. Ja, det er ikke sikkert. Det kan også godt være, at det bare mega flot, jo. Hvem er den mest sippede? Ja. Ej, det ved du godt. Altså sådan... Jeg har altid været klar på en ulækker mad. Ja, det er sgu ikke noget. Nå, fuck, så der. Hvem kan undvære sin telefon i længst tid? Hvem tænker før, eller hvem taler før en tænker? Ja, det gør jeg fandme også lidt en gang imellem. Synes du det? Ja, nej, okay. Jamen, der er tit, hvor jeg siger noget dumt, og så er det sådan... Hvor jeg får sådan... Fuck, mand. Sådan... Okay. Men altså, det er jo også fint, at vi kan jo ikke være enige i det hele. Nej, selvfølgelig kan vi ikke det. Altså, indtil videre, der går meget godt, altså. Hvem er hurtigst til at lære instrumenter? Lærer det? Ja. Ja. Det ved jeg ikke. William bruger mest tid på sådan at lære at spille instrumenter. Ja, måske fordi, at for eksempel du gik til guitar i, hvor mange år? 5 år. Jeg har aldrig gået til det, jeg er lige så god. Ja, men det er også... Ja, okay, du er ikke sådan god rent, hvis man tænker på sådan... Nå nej, jeg kan ikke akkorder. Teknisk, der er det... Men det lærer at spille, det er jo bare det. Hvem bevæger sit hår ikke til velgørenhed? Det vil jeg fandme også gøre. Vil I det? Jeg vil gøre det. Hvilken velgørenhed skulle det være? Til sommer, hvis det var... Hvis for eksempel, lad os sige, at det var til... Hvis en af min familie fik kræft, som betød meget for mig, så ville jeg bare gøre det med det samme. Det ville slet ikke være noget, jeg ville tænke over, at jeg ville gøre det. Det ville bare være sådan noget for at vise det. Jeg overvejer også at klippe mig karse, så jeg vil godt gøre det, hvis det ikke gør noget. Så. Okay. Men nu hvis det bare er til velgørenhed, så kræftens bekæmpelse eller... Ja, jeg kunne godt finde på det. Altså jeg tror ikke, hvis jeg fik det at vide, sådan, jeg tror ikke, jeg vil bare lige tænke, det tror jeg lige at gøre. Det tror jeg ikke nogen af os ville, fordi så havde vi jo gjort det. Men hvis det var, der var en eller anden grund til det, så ville jeg gerne gøre det. Jeg vil ikke nægte det. Hvem kunne finde på at google sit eget navn? Og hvad? Google sit eget navn. Det har jeg da gjort flere gange. Og hvad har I så fundet? Jeg har fundet billeder af mig selv, og så har jeg også fundet alle mulige gamle billeder, jeg ved ikke, hvor kommer fra. Ja. Det er så sjovt, når jeg så ruller ned, så kommer sådan nogle billeder af alt muligt mærkeligt af mig, sådan, hvor jeg tænker, fuck. Ja. Men nettet, de kan mange ting. Det er faktisk rimelig klamt, hvor meget det kan, ikke? Ja, det er lidt klamt. Men... Hvem vil klare sig bedst i hvem vil være millionær? Det er egentlig, det er da godt. Hvem bliver hurtigst fuld? I skulle have spurgt, hvem der var det stød. Jeg gør begge dele. Jeg er hurtigst fuld, og så går jeg hurtigt død. Det kan jeg noget at gøre med, hvis jeg begynder at drikke klokken 7, så går jeg måske død klokken 12. Ja. Det er også lang tid, du så. Ja, men det er det, men nogle gange, så er det også, nogle gange så holder det også hele tiden, men det er sgu lidt forskelligt. Men når du begynder i gym, så går der sport i den. Ja, så det er det måske. Hvem er bedst i et køkken? 100% mig. Ingen tvivl. Men det er jeg god til. Men det er lidt en hobby, jeg har godt lide at lave mad. Skud til en Elinor-stress. Ja, skud. Hvem er et geni på et skateboard? Det er vi begge to. Den bliver sådan her. Ja, hvor lang tid har du stået på skateboard? I lidt tid faktisk, eller vi skater ikke så meget mere. Samlet måske sådan
2-3 år faktisk. 4 for mit vedkommende. Jeg startede i 6. Ja, jeg har kørt sådan 2-3 år. Ja. Men så, jeg skater ikke særlig meget. Det er faktisk meget god til begge to. Jeg skater heller ikke mere. Har I haft en hobby af YouTube-videoer? Måske bare sådan et lille spørgsmål. Hvordan har I fundet det? Det er det bedste på dansegulvet. Nej. Ja. Så den ene scorer rigtig godt, men den anden er meget charmerende. Det er da godt. Ja, det er jo derfor, jeg har en kæreste, tror jeg. Det er måske, fordi jeg er meget charmerende. Jeg sidder oppe i baren. Så kommer de bare i stedet. Jeg danser meget varmt. Hvem synger mest i offentligheden? Det var fandme ikke svært. Jeg havde sådan en tit til X-Factor, når vi gik op ved metroen, så kunne jeg finde på at stå inde i metroen sådan her. Jeg tænder på dig. Så står jeg sådan, Victor, hold kæft, og så bliver han bare med. Og så synger han endnu højere og sådan. Ja, fordi det er sgu da så pinligt, at det ikke så højt. Det er fordi, jeg starter måske bare med at sådan... Og bare står stille og roligt og nynner. Stå i tog, og der står en eller anden sang bagved. Jamen, jeg står stille og roligt bare lige og nynner sådan lidt. Og du står ved siden af, så er det ikke rigtigt. Og så er du sådan, hold kæft-rigtigt. Så er det sgu da klart, at jeg synger højere bare for irriteret. Hvem gør flest akavede pinlige ting? Ej, den verden ved det sgu ikke. Det gør jeg. Nu du skal lige have rigtig mange flashbacks. Giv mig lige 2 sekunder. Nej, fordi jeg... Giv mig, du må ikke sige noget til mig. Det er min egen beslutning. Jeg må ikke sige noget til den i den her lejr, det er rigtigt. Den er lidt blank på, så jeg stemmer bare Victor. Men altså, det er sgu da tit, hvor du sådan, hvor jeg gør et eller andet. Ja, men det kan godt være. Det er også, jeg stemte jo, jeg viste jo også dit billede, så. Hvem kunne du finde på at dele sit værelse med en hjemløs? Ja, det er okay. Det er jeg godt nok ikke lyst til. Nej, det er fandme det er også hvad jeg vil. Yes. Og så den sidste. Hvem vil overleve længst på en øde ø? Jeg tror virkelig, jeg vil tænke. Jeg har rigtig mange. Altså, jeg har sådan lidt bedre fysisk og bedre motorik end Victor. Så det vil jeg helt klart. Det kan godt være, at Victor måske han har lidt mere til at tænke, hvad han kunne gøre, men ikke være sådan god nok til at udføre det, hvor jeg kunne udføre det. Men sammen, så kunne vi udgøre et rigtig godt makkerpark på en øde ø. Eller var det det, du sagde? Ja. Ja, det vil vi. Så det er derfor, vi har sat dem sådan her sammen, at vi kunne gøre det bedst. Genialt. Ja, genialt svar. Ja. Nu skal vi høre endnu en sang, og det er med snakker med Jonathan. Kun på Bazooka FM. Jeg tænder på dig inden i